godt være, at vi er et sportsgymnasium. Men jeg går ikke til nogen sport specifikt, men jeg er stadig så meget en del af folkegymnasium som alle andre. Jeg kom fra en efterskole, hvor vi ikke var særlig mange elever, så kom jeg hertil. Der var heller ikke særlig mange elever, men det giver bare noget fællesskab. Kommunikationsprojektet, det er et projekt, hvor vi tager til Tyskland for at spille fodbold.